Godmorgen. Det har bare været en vidunderlig nat, det har det. Det har bare været, ja, jeg ved godt, det er lang tid, jeg har været her, sådan noget. Men ja, altså nu er jeg tilbage, og jeg har simpelthen været ude på en masse opgaver. Og ja, jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg har simpelthen været med til alt det, James Bond-halløj. Jamen, det har været en fest uden lige. Og så er jeg blevet gode venner med Daniel. Og så i nat, så kom han, så sagde han, Little Liz, can I sleep here? Jeg sagde, Daniel, if you do that with your mouth, you can sleep here. Og så gjorde han sådan, og så sagde jeg, come in here. Og det har simpelthen bare været en fantastisk fest og rejse. Daniel. Ja, jamen, det har været så spændende. Det, jeg har sådan mest været brugt til, det er sådan bare ligesom at være stand in, fordi jeg også kan det der med munden. Så når der har været optagelse, så er jeg simpelthen bare gjort sådan her, så klippet lige over på Daniel og tilbage til Julis. Og det har bare været spændende at ligesom være med til at rejse rundt i hele verden og være ligesom den der lækre mund, han kan lave, ikke? Og Daniel, han er faktisk også en rigtig flink fyr. Og vi er blevet rigtig gode venner, friends like this. Og det er ikke ringe at kunne sige, at man er gode venner med James Bond. Men i hvert fald, jeg har simpelthen bare haft sådan en af de der perioder af mit liv, hvor jeg har haft travlt. Og hvor jeg simpelthen bare har nydt at være en del af hele James Bond-teamet. Især af Daniel. Den har givet lige at vink farvel til vennerne. Hvor er du sød. Yeah, you are my friend. Nå, men det var Lulis. Og jeg siger hej hej og nyder mit liv her i hans arme.